Der er noget galt i Danmark, Dybbølmølle maler helt af helvede til. Bare tegnedrengen er i orden, kan man få det som man vil. Blæse vejr med andres mening, selvom det er dem, der står for skud. Der er noget skævt i toppen, noget der trænger til at skiftes ud. I Danmark er det tydeligt at se af folkesygdom med stress. De har ikke engang tid til at stoppe for et interview. Et kort i den der. Undskyld, vil du interviews? Undskyld, vil du interviews? Nej, jeg vil ikke. Okay. Undskyld, vil du interviews? Nej, tak. Okay. Undskyld, vil du interviews? Nej. Det er dansk. Her ser vi, hvordan de haster igennem hverdagen. Der er noget skævt i toppen, noget der trænger til at skiftes ud. Jensen går ned til en bro for at fange sig en fisk, hvad han ofte har gjort. Det er dansk. Men der er ingenting at... Kun pensionister og børn har tid til at stoppe for at give ænderne mad. Før gik han tur langs med stranden og nød de vilde fugle i ti. Danskerne er meget kendt for deres gamle kirker. Det er dansk. Men ingen fatter hvorfor. I foråret dukker alle de fine vintergækker op. Og sindssygt ved at Bongeho spiser dem. Fordi de har givet al deres mad til ænderne. De fleste skyller derefter vintergækkerne ned med en kold harbo eller en æggesnaps. Det er dansk. Det er fodboldholdet. Det er EM i 92. Og tykke mennesker. Wienerbrød, gadekæret med mennesker, der sidder og drikker øl, og flæskesteg, en lille havfru. Danskheden for mig, det er jo en god sommersdag med stranden med en kasse Vibro. Danskhed for mig er et dejligt dag i Christiania. Det er bare topdunder. Danskhed, det er sovs, kartofler, det er julehygge, og det er bare samvær. Spørger du danskerne selv, vil de dog lyve om deres elendighed. Det vil ikke anerkende, hvor dårligt de i virkeligheden har det. Og det er derfor, de er blevet kåret som verdens gladeste land. På grund af en løgn. Hallo! Drej 000 for hjælp! Det brænder på min kvist i hovedgade. Når vi er